I dag skal vi prøve at sy en skjorte, en tunikaskjorte. Det er et af de nye mønstre, som Onion har lavet. Sådan en model her med slis og kinakrave og et dobbelt omslag herude ved ærmerne. Modellen er beregnet til faststof, og jeg tror mange får sådan lidt angst for at sige, ej, en skjorte, det er besværligt at sy en skjorte. Men her har vi altså en indgangsvinkel til at lave en lettere udgave af sådan en tunikaskjorte. Det jeg har forberedt, det er, at jeg har klippet mit stof. Det her, det er sådan en fast viskose. Og der er en ryg og et forstykke. Og der er en slisbelægning. Så er der to kraver og to ærmeomslag. Og det jeg lige har forberedt her på forstykket, det er, at jeg lige har presset min fold her, så jeg har et spor til, når jeg skal sy slissen. Samtidig har jeg sat fliseline på bagsiden af kraven og på bagsiden af slissen. Og der kan jeg jo henvise til, at vi har lavet en film om gode tips til, hvordan man stryger fliseline på. Derudover har jeg lige streget op med kridt herned, hvor vi skal sy slissen. Så det er de forberedelser, jeg har gjort. Og det jeg så vil starte med nu, det er at kante min slis her på overlockeren. Vi skal have kantlokket rundt i slissen her. Og det er der umiddelbart ikke de store ben i, men alligevel, så er det altså ret vigtigt, at vi får lavet nogle fine hjørner hernede, fordi det er den kant, vi skal bagefter lave den pæne stikning efter, når vi skal have stukket slissen fast. Så jeg har indstillet min overlocker her til 4-trådet overlock. Det er det, jeg bagefter skal bruge til al sammensydning. Jeg kunne godt gå ned på en 3-trådet overlock her, men nu tager vi lige den nemme løsning med den 4-trådet overlock, så er vi klar til senere brug. Og jeg sætter slisen ind under her og kører langs med kanten. Når vi så kommer ned til hjørnet her, så vil jeg gerne have min overlock, den slutter tæt om hjørnet. Så jeg kører forsigtigt hen til nålene når lige hen til hjørnet. Sådan her. Tager lige håndhjulet til hjælp. Så løfter jeg min trykfod og trækker lige så forsigtigt bagud, så min søm slipper min stingtunge herinde. Og så kan jeg så vinkle hjørnet her og fortsætte. På den måde så får jeg ikke sådan en træls tut af tråd ud i hjørnet her. Og det samme hernede i spidsen. Trækker bagud. Og hvis man får trukket for langt ud, som jeg faktisk gjorde lige her, hænger der lige her sådan nogle snurkler af tråd, jamen så trækker jeg i min tråd, så jeg lige får strammet tråden op. Sådan der. Så får vi igen ikke sådan nogle lykker hængende og flagre ud over kanten. Og I kan se her en fin og ren spids, så vi har noget godt at styre efter senere hen. Sådan her. Samtidig når vi nu er ved overlockeren, så tager jeg lige og overlocker den nederste kant på forstyk og på bagstyk. Altså mens tingene ikke er syet sammen, så giver jeg lige en kantlok rundt i kanten her. Modellen har sådan en fin bue. Den buer her forneden, og det er vigtigt at få det lagt op, inden sidesømmene bliver syet. Så derfor starter jeg med at lave kantlokning nu, både på forstyk og bagstyk. Her hvor vi kører på sådan en runding, der er stoffet jo faktisk ret elastisk. Så der skal man huske at arbejde med sin differentiale. Differentialen er det, der gør, at stoffet det ligger pænt ind i overlocken og ikke kommer til at flandre. Så jeg giver den lige et par nyk op i differentialen her, hvor jeg ved, at jeg kører på skrå i stoffet. Og I kan se her, at den slutter fuldstændig tæt om og ligger helt glat, selvom vi er på skrå i stoffet. Så fik vi overlocket forneden, og jeg gør det samme på bagstykket. Og så skal vi lige have syet
skuldersømmene, så vi er klar til at komme over og få lavet slis og krave på symaskinen. Så jeg samler lige de her diagonale skuldersømme. Og vi har lige to forskellige vinkler her, med ryggen har lidt mere blød sving end forstykket. Og husk, at denne her lille snip, den skal altså gå ud over kanten her, fordi vores sømmerum starter herinde, og her skal tingene passe. Altså ikke sådan her ude i spidserne, fordi så vil vi komme til at mangle et stykke i sømmen. Så den lille trekant, den tipper altså ud over her. Sådan her. Og så samler vi skuldersømmen ned til ærmekanten. Og de bliver så overlocket sammen her med den firetrådede overlock. Så skal vi have lavet vores slis. Skuldersømmene er syet. Jeg har lige presset sømmerummene ind på forstykket, sådan at når vi har tøjet på, og man bliver kigget ind på, så ser man ikke sømmerummet. Og jeg har presset en fold her, hvor mit midtfor er. Jeg har et lille hak her, jeg også kan følge. Og så har vi slisbelægningen, hvor jeg har tegnet der omkring den streg, jeg skal sy. Så jeg markerer lige med en knappenål, hvor langt nede slisen den skal syes til. Så jeg lægger stregen oven på min pressede fold. Og så ned til, hvor slisen den skal stoppe. Sådan her. Og så skal vi nu have syet tæt rundt om slisen. En tur nedad og en tur opad igen. Og jeg sætter stinglængden ned på 2 mm. Og jeg vender hernede i bunden kun med 2 sting. Og jeg lægger simpelthen min syning lige en millimeter fra min streg. Og her kommer vi ned til bunden af slisen, hvor jeg så vender med 2 sting. Stopper med nålen nede. Og så kører på samme måde op langs med stregen igen. Så altså en helt smal stikning på hver side af stregen. Og grunden til, at jeg sætter ned på 2 mm, det er fordi, at vi skal være sikre på at have en søm, der holder, når vi nu klipper op. Så skal vi have klippet op i vores slis, og vi klipper lige ned i midten. Og når vi kommer ned i bunden, skal vi så lige lave et lille hjørne ud, eller et lille klip ud til hver hjørne. Så en super god skarp saks er meget vigtigt. Og jeg stopper sådan lige en halv centimeter før. Og så klipper jeg helt ud til hjørnet, uden at klippe tråden over. Og igen, der er det vigtigt, at man kan stole på sin saks, at den klipper helt ud i spidsen. Sådan der. Så lige en gang strygning, så vi får den her vendt godt rundt, og så er vi klar til at lave pyntestikning. Så fik jeg presset min slis rundt i kanten, og belægningen vendt om på vrangsiden, så vi er klar til at lave en pyntestikning helt herinde på kanten langs med slisen. Og jeg har sat maskinen tilbage til 2,5 mm stinglængde. Og den kører jeg her fra ret siden. Og simpelthen en helt smal kantstikning.
Og når vi kommer hernede i bunden, så er det rart at gøre brug af sin funktion med at kan holde med nålen nede. Så jeg nærmer mig bunden af slisen her. Og så får den lige et lille nøk med fodpedalen, så den stopper med nålen nede. Løfter trykfoden, så vi kan vende rundt. Og så tager vi lige fire sting på tværs af slisen hernede i bunden. Og så en tur op igen. Det, at kantstikningen er så smal, hjælper også på at holde på det meget smalle sømmerum, vi har herinde under. Sådan her. Så er slisen godt sikret her med kantstikning. Så skal vi have en pynteslis udenomkring. Og vi kunne selvfølgelig gøre noget ud af at tegne nogle fine kridtmærker her, så vi kan se sporet. Men jeg vil faktisk hellere sy det for vrangsiden. Og jeg gjorde mig jo umage med at få lavet min slisbelægning fin i kanterne. Hvor er den henne? Den var her. Så jeg har altså et godt styr og kan sy efter kanterne rundt her, og vi har mine hjørner, jeg er sikker på, at de er her lige over for hinanden. Så jeg bruger simpelthen slisbelægning som skabelon til at lave min pyntestikning. Og det er simpelthen helt ude i kanten af belægningen. Igen her stopper med nålen nede. Tur op ad igen.